jeg har hørt, man kunne lide puffer og sådan, men kender du en? Jeg kan sætte det sikkert. Skal vi tage ham? Ja, det må du gerne. CSGO pakken kl. 20.35 er det fint? Ja, det er fint. Okay. Ja, jeg skal. Hvad koster det? 150. Okay. Perfekt. Hvad er der i? Banan skovpøb i ice. Okay. Den er ude, ikke? Ja, lad os gå. Ja, nu tæller mig ikke om det kan gå ind. Tak for det. Puffer bliver solgt overalt. Det er ekstremt nemt at få fat i. Ingen stiller spørgsmål, og man skal bare tage kontakt til en på Snap. Puffer og skræmmende ved slet ikke, hvad man putter i en. Det skader bare en og mindsker ens levetid. I skal stoppe med at vape. Det bliver først et problem, når I bliver afhængige. Og det er skadeligt for jer. Stop med det. Prøv at se, ligesom den her. Stop med det, ikke også? Ja. Tak fordi I så med. Nikotin virker uskyldigt, men sandheden er en anden. Afhængighed kommer hurtigt, og konsekvenserne kan vare hele livet. Er det virkelig det værd? Tænk før du tager det næste sug.